guys, my name is Ryan Tiger, and this movie will... No, oh yes, but yeah, we are Danish, so yeah, Danish. Alle sammen, yeah, vi spiller dæmon-ting, noget, ja. Fuck. Nej, fuck, det er en hund, man. Fuck en hund. Fucking hund. Efter hunden. Ja. Ja, man. Okay, I got you, bitch. I got you. Oh! David. Lykke. Fuck. Nej, jeg kan ikke vinde. 1000, fuck, man. Efter mig. Nej. Så tæt på. Så fucking tæt på. Stod lige for mig nærmest. Så kan man hunde. Ja, vi har den, mand, vi har den. Yes, så er der lige point. Oh, what the fuck? What? Hvor mange flips var det? Hvor mange flips var det? Fuck, der var i hvert fald 10. Men fuck. Jeg tror, jeg har prøvet før. Fuck, det sagde jo kabum. Og så. Ja. Lav lige et par flips. Lad sidelæns salto et par gange. Fuck. Det var lige en til. Nailed that. Det mener du ikke. Så du har den ikke mere. Så du bruger sådan din lorte dims. Jeg henretter ham. Bare roligt. Boom. Lorte. Bil. Au. Lorte mand. Hvad fanden? Biler han sig. Det forstår jeg ikke. Hvad hedder det? Forsvar. Los. Hallo, hjælp mig lidt. Nej. Hvad? Monololos. Ja. Sådan udtaler man det selv. Mus. Ja, fedt nok. Nice. Ja, jeg kommer nu. Og lige vores ærne i dragten. Swing shit. Nej, vi holder os bare til A-koden. Måske stopper på et eller andet tidspunkt, men godt nok ikke. Au! Fucking hund! Hund, man. Fucking hund. Men nu? What the fuck? Jeg kan sætte mig om på bagsiden. Ja, om bagerst. Det var nok ikke bagsiden, der kan ikke, men ja. Det var ikke hvad med. Eller... der har du ham. Det er så irriterende, når man ikke er jæger, så ligner man sådan en eller anden, der spiser alt for mig.
Der har været på McDonald's i alt for lang tid. Se. Fuck, man er egentlig fed. Eller. Fuck that. Take the demon match. One for life. Come on. Kom så, venner. Det her er vores øjeblik. Yeah! Vi gjorde det. Got it bit. What? What the f... Stop det der. Au. Fuck, hvor han for en mand. En sådan overtroisk hund. Tror han er. Jeg er bange for drengen. Jeg er bange for han er. Han er sikkert ham, der har den nu, så han bare skudt sin pil i sted, som bare... Så har den. Åh, for bilden der. Fuck den der, altså. Det er også lige meget. No. Jeg skal sgu da ikke have et kamera. Nej. Bøsse, mand. Bøsse. Bøsse. Bøsse, mand. Godt, det. Der, nu skal der løbes. Du skal løb. Det må med sport, det fik jeg lige trophy for her. Og det gør jeg ikke. Nej! Fuck nogle bøsser. Nå, du skal lade mig sige det hele tiden. Det er ikke pænt. Men ja. Nogle hunde. Yes, vi har dem. Så kan jeg lave hundeangreb. Det er bare alle forholdet, der er efter ham, eller hvad? Der er bare mere om. Så nu kan vi godt. Fuck, det må jeg få lavet ham med. Sådan hele søvn. Nej, han døde ikke vel? Fuck. Jeg tror lige, han døde. Jeg blev bange. Jens, du gjorde mig bange. 10. Så tæt på. Så tæt på. Jeg havde hele. Wow. Wow, den bliver jeg nødt til at have. Nu kører vi i krig. Fuck ja, vi kører i krig nu. Tuk, motherfucker. Boom, chokolade. Nu kører vi. Hvor mange er det lige? Ja, men jeg kommer nu. Fuck, den er hurtig. Den sygeste bil, mand. Den er sgu da mega syg. Ja, mand. Ja. Det er sådan, alle biler burde være. Ved du hvad jeg tror det er? Jeg tror det er en Lamborghini. Kan du se, den er orange. Det er en Lamborghini. Stop bæren. What the fuck, man? Mit liv er ødelagt. Han har dræbt min Lamborghini. John, hvad fanden går der af dig, mand? John? Hvad er der galt? Johnny, min ven. Hvad fanden laver I? Hvad fanden? We can do it. Ja! Nå, vi ses, guys. Husk at subscribe og like, og bye bye. Hej hej.